Der er efterhånden blevet lagt stort pres på våbenlovgivningen i USA, som følge af det seneste års mange våbenrelaterede uheld. Selv præsidenten Barack Obama har været ude og udtale sig om den her sag, som er en af de mest debatterede sager i hele USA. Men hvem er skyld i dette? Dette er Studie 4. Velkommen til debatten. Velkommen til dig, Christoffer. Du er kommet her i dag, fordi du har en holdning imod de nuværende våbenlov og skal fortælle os sin holdning. Velkommen. Tak fordi du var kommet. Og velkommen til dig, Felix. Du er for de nuværende våbenlov og skal forsvare dem i dag. Velkommen til dig. Tak. Jeg er stadig med dig, Christoffer. Hvad mener du egentlig om de her våbenlov? Ja, altså for det første, så synes jeg lige, at man skal kigge på, hvor mange masseskyderier, der egentlig har været i USA indtil videre. Altså hvert år i USA, ikke også, så ryger der rigtig mange mennesker til de her masseskyderier. Altså bare i 2015, så var der cirka 49.000 våbenrelaterede handlinger, som så endte i uheld, hvoraf 11.000 af dem så endte med, at der var dødsfald involveret. Og det er så et kæmpe stort problem for USA, mener jeg. Og hvis man for eksempel sammenligner det med et land som Australien, hvor de havde præcis samme våbenlovgivning som også bare for 20 år siden, så tænker jeg, at det er fuldstændig mærkeligt at tænke på, at de næsten ikke har noget kriminalitet nu. Hvis man lige sammenligner dem, de havde en masse skoleskyderier og masseskyderier dengang for 20 år siden, men nu de har ikke haft et eneste masseskyderi lige siden der døde mange mennesker der i Australien. Og jeg synes, vi burde gøre det samme i USA. De har også haft et kriminalitetsdrop på 69%, hvilket er ekstremt meget. Og jeg synes egentlig bare, at vi burde gøre det samme her i USA, fordi at det vil være det eneste rigtige, og det er et godt grundlag for at begynde at stramme våbenlovgivningen op, altså ligesom Australien gjorde. Yes. Og du hætter selvfølgelig til det masseskyderi, der var i 1996, hvor det fik mange australier til at ændre deres holdning. Altså bare fra 1996 til 2005, så var der jo en kæmpe stor ændring i kriminaliteten. Ja. Felix, ja. Går vi videre til dig. Hvad er din holdning egentlig til de her våbenlov i USA? Jeg mener, at den nuværende våbenlovgivning det er en vigtig del af den amerikanske kultur. Den nuværende våbenlovgivning den er skrevet ind i grundloven, og nogen de siger, at for dem der er den lige så vigtig som deres ytringsfrihed. Ytringsfriheden det er en svær ting at tage for folket, så det tyder også lidt på, at det vil være svært at tage deres nuværende våbenlovgivning fra dem. Jeg synes også bestemt, at den nuværende våbenlovgivning er velovervejet. Dog mener jeg måske, at det baggrundstjek, der allerede findes nu, det skulle være mere grundigt. Det skal lægges mere tid i simpelthen. Så mener jeg ikke, at personer, der har mentale problemer eller har fået udstedt en recept på antidepressiv medicin, de skal have lov til at eje våben. Ja. Nu vil jeg spørge dig noget, Christoffer, med den her grundlov. Våbenloven. Synes du ikke, at man kan ændre sådan en våbenlov, på trods af, at der er så, så meget ære og så meget stolthed i sådan en våbenlov i amerikanernes hjerter? Jo, det synes jeg bestemt, man kan. Altså, jeg synes, at når man lige tænker over, hvor mange skoleskyderier og mange masseskyderier og våbenrelaterede uheld, der har været, så synes jeg bestemt, at man burde kunne lave sådan noget om. Altså, forhåbentlig så vægter liv mere end ære og historie. Så jeg vil klart mene, at den skulle ændres, hvis vi kunne håbe på et fremskridt, ligesom i Australien. Felix, som du kan høre her, så er Christoffer imod den her våbenlov. Hvad har du at sige til det, han nævner her? Altså, jeg synes, det er bestemt, at hans tankegang der også skal tages med i mine overvejelser. Men jeg mener ikke, at det er den lette tilgang til våben, der er noget problem med. Jeg mener simpelthen, at det er de personer, der har våbne, som der skal kigges nærmere på. Det fremgår også en statistisk undersøgelse fra CNN, at de personer, som har begået forbrydelsen, har begået de her masseskyderier, de har simpelthen været på antidepressiv medicin, som er blevet udstedt af deres læge. Så. Ja. Vi holder lige en pause med den her debat hurtigt, for vi stiller lige over til vores korrespondent og ekspert i Washington, som er i Washington lige nu. Velkommen til dig, Marinus. Tak skal du have, Benjamin. Jeg har et spørgsmål til dig. Synes du ikke, eller hvorfor strammer man ikke sådan en lov, efter at man har oplevet alle de her masseskyderier og dødsfald? Jamen, jeg tror, der er mange aspekter i det. Økonomisk vil være et kæmpe tab på USA.
I dag er der omkring 263.000 arbejdende i våbenindustrien, og med ændring af loven vil en stor del af de her altså stående arbejde. Samtidig vil det også være et kæmpe tab for staten, der årligt indsamler 5,8 milliarder dollars i skat fra våbenindustrien. Lovgivningen ligger også meget dybt i utrolig mange amerikaners hjerter, da det er skrevet ned i selve deres grundlov, at alle skal have ret til at bære et våben. Hvis man ser det på det politiske aspekt, er lige nu republikanerne, der sidder på flertallet i parlamentet, og de er traditionelt gladere for våben end demokraterne er. Selvom Obama i flere omgange har prøvet at ændre loven, er det svært om at få andre politikere med, da de er bange for at miste en stor del af deres vælgere, der er for våbenloven. Ja. Du skal have tusind tak for at sætte ind til det her interview. Vi ses en anden gang, når vi også skal bruge det her i debatten. Men tusind tak for, at du kunne være med. Hvad siger til det her, Marinus nævner her? Altså, jeg er egentlig meget enig med det, han siger, men jeg tænker lidt, at selvom det er, at amerikanere de er så stolte over deres fortid og sådan noget, de stadig gerne vil beholde retten til at bære våben, så synes jeg stadig også, at det er vigtigt at fokusere på, at det faktisk er politikerne, der skal være dem, der gør noget ved det, og så længe de bliver holdt tilbage af alle våbenorganisationerne og våbenmarkedet, som er så stort, som det nu er, så er det det, vi først skal takle, før det er, at vi overhovedet kan komme videre med det her. Så jeg vil sige, at det er hovedemnet, og det er det, vi skal fokusere på. Og jeg vil sige, at et menneskeliv, det vægter meget mere end penge. Men det er jo selvfølgelig en helt anden sag. Ja, selvfølgelig. Ja. Felix, har du noget supplerende med til det, Christoffer siger her? Ja, selvfølgelig spiller den økonomiske del en stor rolle i USA. Ikke alene er våbenproduktionen en enorm forretning, der giver penge til staten via inddrevne skatter. Som Marinus også nævnte, så giver det jo faktisk hele 5,8 milliarder US dollars, som svarer til cirka 30 milliarder danske kroner. Så fremgår den undersøgelse, som National Shooting Sports Foundation har lavet, at USA råder over 57% af verdens våben, hvor Rusland så ligger nummer 2. En anden vigtig faktor kan også være, at våben de spiller en kernerolle på arbejdsmarkedet, hvor Marinus så fint også tidligere pointeret, at våbenproduktionen giver arbejdspladser til omkring 250.000 mennesker. Ja. Vi har altså ikke noget tid tilbage i dag. Tiden er rendet ud, og så derfor må vi takke af for i dag. Men vi stiller tilbage til studiet i 9. B, hvor vi kommer til at komme med nogle suppleringer til de her synsvinkler omkring den her lov. Men til næste gang, ses.